Goddag, mit navn er Kenneth Gaske. Jeg bor på Lanzarote. Jeg har boet her siden 1. maj 1983, og jeg har arbejdet på Club Center. Da jeg havde lavet maraton i København, så sagde jeg, at jeg skulle finde på noget nyt. Og så havde jeg læst om Ironman. Så sagde jeg, at jeg skulle lave en Ironman. Der var ingen, der vidste, hvad det var. Så jeg må forklare dem det, så troede de, at jeg var sindssyg. Jeg ringede til Honolulu, for det var Ironman lå på Hawaii, og de svarede meget venligt. How can I help you? Så forklarede jeg, at jeg skulle have en tilmelding til det her, så blev stemmen forandret sig. We don't sell other islands. Boom. Nå. Så dagen efter kom der en mand gående med en Ironman t-shirt. Jeg så godt, der stod finisher, så gik jeg hen til ham. Jeg fokuserede kun på det der logo. Så jeg, hvor købte den hen? Jeg har ikke købt den. Jeg har gjort mig fortjent til den. I have earned it. Okay. Jeg forklarede ham den situation, jeg kunne have ingen til tilmelding, og man kunne hjælpe mig. In my suitcase, I have an entry form you can have. I øjeblik. Hvorfor har du det? Han var tilmeldt næste år, men han havde taget det her med på ferie hernede. Og så sagde han, det kunne jeg få. I 1985 var jeg så til Hawaii, og der gennemførte jeg Ironman Hawaii, og det, der var fantastisk, var, at det lignede Lanzarote så meget, så jeg tænkte, det løb må være til Lanzarote, for på det tidspunkt var ingen løb i Europa. Så gav man gav til Tyskland. Men jeg stopper ikke, fordi man ikke får lov at få den første dans, så må man have den sidste dans på diskoteket. Og jeg gik så til fyren i Tyskland, og vi lavede god reklame for The Center, og så blev vi et andet løb i Europa i 1992. 1992 var et stort år. Alle sammen har et andet mål, end det bare at komme til målet og få at gennemføre. Og se dem komme i mål, og høre dem, og de får en medalje, og den medalje betyder mere end noget som helst andet. Og deres familie står derude og skriger og råber, og alle er der, tilskuerne er der. Og de er der fra den første til den sidste. Det er imponerende. Det er lige så imponerende som svømmestarten, at de kommer ind. Og de bærer der Santa med sig, de bærer Lanzarote med sig for resten af deres liv. Tænk sig, at verden er så magisk, at der er nogen, der sidder og styrer det et eller andet sted og siger, vi giver lige Kenneth en tilmelding, fordi det bliver noget godt ud af det.